Alle sammen og velkommen til denne alle sammen og velkommen til denne video på min YouTube kanal og det livestream her på Twitch. Jeg recorder samtidig med at jeg livestreamer, så det er derfor jeg lige gjorde det på den måde. Anyways, jeg er joined af Benjamin Yssing, Alex og Noah. Men Benjamin han lægger utrolig meget, så han spektater bare. Anyways. Og Alex streamer også. Han streamer på Twitch. Alex, hvis du har lyst til at... Ja, altså. Hedder det Plok? Din... Hvad hedder din, din Twitch-kanal? Alex. Jeg lige voice chat fra. All right. Men Andreas? Ja. Jeg streamer på YouTube, by the way. Kan du høre Alexander? Ja. Yeah. Alexander? Ja. Yeah. Okay, du kan godt spørge mig, okay. Nå, vi lander Sweaty Sands. Okay. Fordi vi skal hjælpe Noah med at få et skin til Fortnite. Altså, til en Deadpool skin. Skal han nu også, skal han også gøre den der salute til de der bukser? Ja, præcis. Okay. Så Noah, du lander bare, hvor jeg lander, okay? Lige der, tror jeg det er. Sådan lige derop. Ja. Ja. Alex, prøv at kigge op i himlen. Øst. I spillet. Jeg har lige skrevet, at man, man skal dele den her livestream, har du set den? 50 followers. Tak. Den der lille stjerne? Ja. Ja. Den kom for et par dage siden. Den har jeg faktisk ikke set. I den, nye, i den der nye opdatering, der var. Hvad, Nora, er du lagget ud? Har du ikke set det nu? Nej, det har jeg faktisk ikke. Har du ikke set det nu? Nej. Nora, du har tydeligvis en dårlig landing. Du skulle lande her, Nora. Ja, så må han bare lige bygge det op. Ja. Hold op. Ja. Der er tre, der sidder i din stream, så du ser lige nu. Wow, fantastisk. Tak til jer alle tre, der ser med. Nej, der er to. Undskyld, det er min fejl. Der er to. Okay, der er to. Men tak til jer begge to, så. Det betyder rigtig meget. Jeg kan faktisk sige, hvad han hedder her på, men okay. Det tror jeg ikke, jeg skal gøre. Hvorfor ikke? Han hedder Billy Kier. Han sidder og tager med lige nu. Okay. Hvem taler til? Tak. Han snakker til en fra en stream. Okay. Jeg er næsten træt lidt squat. Ja, vi kommer den lige her. Wow, det er imponerende. Må jeg bare lige holde i ham her den sidste? Du skal være på udstand lidt bedre. Så er jeg træt lidt squat. Wow. Så som sædvanlig, så carry jeg Alex med. Men jeg har det helt fint, ikke? Nå, no, anyways, lad os se, hvad... Billy Kiers, tak fordi du så.
håber jeg udtaler dit navn korrekt. Er du stadig? Prøv at se, hvad han kan. Hvad? Har du brug for hjælp, Alex? Nej, jeg er klar med. Nå, Nora, fik du klaret den? Jeg tror, det var et squat på 3 på sådan noget. Ja. Ja. Hvorfor? Ja, Nora, begik du selvmord, jo? Nej, jeg faldt ned. Nå. Jeg var på vej op og bygge, og så faldt jeg ned. Nå, okay. Jeg er på vej for... Nå, den sidste er her. Har du skidt på? Sådan der. Ja, det var de to skot, som den tog. Wow. Nå, jeg har et midtkit til dig. Men hvor mange kills har du? 7 eller? 8. Nice. Er han shield potion til dig nogen? Okay, det er ikke dårligt. Ikke en dårlig start, specielt ikke for dig, hva'? Nye. Udover, jeg mangler 2 skjold. What the? Nora. Jeg giver det seriøst igen. Men her var jeg. Okay, her. Tag den her paraply og det her medkit. Brug paraplyen. Hold paraplyen. Jamen hold paraplyen, i det fald af, du falder ned. Jeg skal ikke have en paraply. Du skal have en paraply. Nej, jeg skal ikke. Du skal have en paraply. Nej. Jeg gider ikke. Okay. Har jeg bare cleanet alle, hvad hedder det, alle chests? Nej, ikke rigtigt. Der har både stadig været et par stykker tilbage. Sådan i de her huse, der herover. Ja, der er også en herovre, for eksempel. Ja. Der er en blå ære til en eller anden. Tak som videre. Du har ikke fået lov. Klarer du den? Kom så. Og sin grønne ære. Ja. Jeg tager gerne den blå. Det gør du bare. Godt op. Ja. Skal jeg lige få endnu en follower med? Altså på din stream. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Er der en til, der ser med? Okay, fantastisk. Så der er 3, der ser med her. Nej, men jeg spørger, men det er godt, der er 3, der ser med. Jeg ved ikke, om det hjælper noget, jeg har smidt et link til din Twitch i min chat, men det har jeg godt gjort. Jamen, det betyder også rigtig meget, så tak for det. Oh my god, jeg spørger en af mine gør. Jamen, altså det er du mere end velkommen til. Den her en. Okay, så vi har... Det kører da rimelig godt for os. Hvor var den her grøn... Eller den blå... Ind i det der hus, skulle jeg mene. Tak. Har du nogen minis eller bixels, som jeg kan stack? Faktisk ikke, nej. Jeg har ikke fundet nogen. Okay. Jeg stikker nemlig minis og bixel. Skulle vi måske smutte fra... Ja, det bør vi nok. Fra zonen? Ja. Det gjorde jeg ikke. Det går ikke særlig godt. Nej, jeg er virkelig dårlig lige nu. Jeg stod simpelthen, fordi jeg troede, der var en, som satte sig ned i en busk.
Skulle have bare bære ham lidt ind mod zonen, ellers så kommer I begge to til stormskaden. Nu har du tre følger. Nej, tre der er. Det kan vi lige skørt på undgået. Jeg har syv foundation. Ja. Og den skader ligesom to. Ja, jeg dør. Det er rigtig fedt. Du har masser af liv. Jeg har bare wrestling, og jeg har det sådan en bandage. Har du bandage, eller hvad siger du nu? Ja, det er jo det, jeg hele tiden har sagt. Nej. Men det gider jo ikke lidt for mig. Hvad skal jeg bruge den til? Nå, den flapper. Ja. Jeg troede, det var et grønt. Nej. Wait a minute. Jeg har kun en grønne her. Der er en, der streamer, hvor han ser dig. Så har jeg også en grøn tag og en... Okay. Han hedder Another Viewer til at stå til. Nej, det er ikke nogen, jeg skulle have. Seriøst, jeg forstår det ikke. Jeg kørte med 40 penge, og alligevel kunne jeg ikke bevæge mig. Det giver ingen mening. Okay. Jeg kan heller ikke bevæge mig. Jeg kan ikke, og skader mig stadigvæk. Girl Gamer Heart, simpelthen. Jeg kan godt dreje rundt og sådan noget, men jeg kan ikke komme med. Hvordan kan du, når du kan simpelthen se, hvem det er, der ser med? Jeg er længere end nu i dag. Skal jeg follow dig? Skal jeg follow dig? Ja, hvad gør jeg? Lad nu være med at lægge, please. Åh, inden vi stopper det her. Seriøst, jeg forstår det ikke. Jeg kører med 40 penge, og alligevel får jeg sådan nogle dækspikes, så jeg kan bevæge mig. Ja. Det synes jeg bare ikke giver nogen mening. Hvad er I klar, du den, Noah? Det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg sidder og snakker med en moderator. Kunne tænke dig at sige noget til ham? Der er en her, der sidder ved siden af mig, som der gerne vil sige noget til dig. Okay. Hun går under navnet Girl Gamer her. Ja, E2P, det er rigtig meget. Ja, det ved jeg. Jeg har en fan. Andreas, har du en harpun eller en fiskestang, så vi kan fiske? Og vent, der er fiskestang her. Okay. Oh. Mit fejl. Så kan jeg måske... Jeg siger det bare lige, jeg fandt lige en XP på den. Nice. Nå, så... Så Albert, det er dig, der er... Det er hende, der min nyeste follower. Go Gamer. Ja, okay. Er det hende, der hedder Go Gamer? Hallo, Big Shield. Yes. Hun er din nyeste follower. Ja, det er stormen. Men tak, Albert. Jeg dør stormen. Så... GG. Så, har du ikke bandager? Hun sidder lige bare og så, at hun sidder bare lige at teste med legetøj lige nu. Ja, okay. Eller jeg tror, jeg har sådan to bandager, men det kan jeg ikke nå på så kort tid, eller så har jeg kun... Nej, jeg har én bandage tilbage. Jeg har hvordan fem. Hvordan sidder man egentlig på fødder? Jamen, bare vent til vi kommer ind fra zonen. Der er en zipline herovre, så der så I kan sagtens nå i zonen. Du glemmer bare lige, når jeg går derop, så dør jeg stadigvæk i stormen. Jeg tror på, at du godt kan nå det. Der er også personer med heavy sniper, når, så snart de kommer ind i zonen. Pas på, at I ikke bliver sniper efter, for det bliver jeg. Der er voldsom fight lige her ved mig. Okay. Det skal jeg ikke være. Ja. Det er fordi, ved du hvad? Nej. Det kræver, at du deltager i fighten. Næste gang jeg ser dem, lige hvad jeg så gør. Like dem. Det er ikke en tak. Nok en. Hvad skal jeg gøre? Jeg bliver skudt efter ham. Fordi jeg var så heldig at finde nogle bandager. Nice. Der er masser af midtkit og alt muligt herovre mig. Jamen der ligger en midtkit herovre mig, og der ligger også en mini, som jeg kan holde. En rang 62. Ja, men hvordan skal jeg nå den tage i folkene? Død. Ja, en til død hedder det. Åh, oh, jeg tager en hævesniper. En ramt 73 i alt. Godt. Det er godt. Rigtig godt spil. Jeg kan ikke. Åh, han lovspattede. Hvorfor har du guldkast? Men det er da fedt. Jeg vidste, jeg har ikke.
Du kan se det, men jeg lægger voldsomt lige nu. Ja, hvad hun spørger dig, hvorfor du har vildskinnet i Deadpool? Fordi jeg har klaret de der challenges. To herovre med mig. Hej, jeg skal snakke med min Deadpool. De har voldsomt emmels at stemme der. Det skulle så lige snakke med mor om. Deadpool hat, kan den giver show, for du spiller med den. Deadpool nice. Fan, kan du? Nice, yeah. Med den, så den faktisk, show. Bare Grytar, prøv at komme hen til nogen i stedet for. Fordi jeg tror ikke, du overlever. Nej, okay. Det... Det er nok ikke. Okay, Nora bare kæmpe for at komme så langt som overhovedet muligt. Hvorfor er det danske land? Okay. Har jeg ret? Alex? 10 kills, det er okay. Alex, det er ikke dårligt. Jeg har 0 kills, så... Jeg har 2. Lidt carry. Og der er 2, der ser med. Det er stadigvæk smukt. Skal jeg lige kigge, hvem det er? Det kan du så godt. Dem, der ser med, det er Faxi. Det må være det dig, den ene af dem. Der er 3, der ser med. Hvis man ikke tæller mig med. Jeg er ikke en af dem, der ser med lige nu. En, der hedder A Lot of Viewer. Han er livestreamer selv. Den, der hedder Billy Kirs. Og så er der en, der hedder Girl Gamer. Okay. Mm. Hvad har jeg gjort jer? Jeg har det ikke så godt lige nu. Jeg har det faktisk ikke virkelig dårligt lige nu. Jeg vil lige være fældig. Ja. Det er det kedeligt. Og nu? Nu er det kedeligt, jeg hører. Mm. Nej, at Nora ikke har det så godt. Til synligheden. Der er 11 tilbage. Jeg er en sneaky dog. Don't touch me. Fuck. Jeg har gjort det, jeg kendte. Hvad hedder det? Alex, hvor mange challenges er du klar af de der Midas challenges? Jeg kigger lige. Jeg har ikke rigtig klaret nogen. Jeg mangler 1, 2, 3, 4, 5 challenges. Okay. Jeg mangler 2 challenges. Okay. Jeg går heller ikke efter at klare challenges, men 3 har nogen klar med, så ja. Okay, og du får lige skiftet moderator, så nu er det færdig moderator, hvis du er okay. Ja. Så moderator, der skal så snakke med Gudvart. Hvad? Skal du ikke fortælle om din familie? Men lad mig nu være jeg, drengene. Men Alex, hvad hedder det? Vi kan bare hjælpe dig med at klare dine challenges. Ej, lad mig nu være. Ja. Okay. Hvad sker der lige der? Chompy on crack is now following. Absolutely beautiful. You're a beautiful person. Thank you very much. Hey, good hat. Ja. Det er fordi på... Er jeg ikke god til at 20%. Det er lækkert. Du er bedre end mig, Alberne, så... Jo. Chompy on crack. Nu har jeg sagt det på engelsk. Jeg siger det lige på dansk også. Hvis det er, at du er fra Danmark. Tak, fordi du følger. Det er smukt. Det er det virkelig. Du er en fantastisk person. Lad mig nu væk. Og du kommer op på min følgervæg på Minecraft. You will get your name on my follower wall on Minecraft. Okay, en fjerde plads er ikke dårligt. Lad os bare ready up. Ja. Der er et ord, der bliver stille. Alex, hvad er du op? Ja, det har jeg. Chompy!
Champion Cracked for sale. Champion Cracked siger tak. Ja. Ej, det er mig, der takker dig. Champion Cracked. Så... Sådan der. Champion Crack. I morgen, der er der både Minecraft og Fortnite på engelsk, godt nok. Men der skriver jeg der på live, simpelthen. Der skriver jeg der dit navn på min follower. Væg. Så se med i morgen. Wait a minute. Good heart. Ja. Kan du skrive to op? Skal jeg skrive to op? Hvad mener du? Girl Gamer Heart. Jamen, hende har jeg allerede skrevet op. Nå, no, det var da godt der, var, der er lige nu 13 på 13 navne på min følgervæg. Der skal være 14 i morgen. Eller der kommer en til i morgen. Så, Champion Crack, tak skal du have. Nå, hvor lander vi? Det ved jeg ikke. Det bestemmer I. Hvad med Salty? Ja. Oh, Nora, fik du klaret den challenge der? Det tror jeg ikke, han gjorde. Han... Okay, så... Hold på styrt. Ja. Ah, vi tager ikke til... til Salty. Prøv at se, hvor mange der lander der. Spiller du Fortnite? Altså det her, det bliver en hurtig Hvorfor spiller du Fortnite? Jeg vil ikke sige, at lande mig inden. Spiller. Hvorfor gør du så det? Det er jeg vil sige, det er mange, Alex. Og du svæver i luften. Altså, fuck mig meget, så skal du være aktiv i channel. Good heart! Ja? Det er fordi, at jeg er og så danser han på. Vi er alene hjemme lige nu. Jeg kan også være toxic. Nej, hvor er det, jeg sagde? Jamen, ikke bare sådan aktiv på sådan på streams, sådan jeg streamer til morgen, så hvis du også kommer til at være aktiv i lidt tid, så kan det være, du får mod. Nora, hvad hedder det? Løb hen til... Til Twitch Sand, så du kan få den der challenge der. Så du kan jeg har klaret den. Nå, du har klaret den, okay. Ja, så slap af, Fylder. Det vidste jeg ikke, du havde. Ja, alt hvad er det? Bermin, vil du sige noget? Okay. Hvorfor er det altid jer, der skal bygge? Nej, jeg siger noget andet. På stream, der lægger du rigtig meget. Hør det. Nej. Jeg nåede bare lige at få det her nu. Det er lyd på min. Men det er nok min computer. Jamen, jeg den måske... siger ikke, jeg lægger. Lad mig høre i chatten fra jer andre, som måske ser med. Hvad hedder det, lægger jeg? Nu kommer jeg, og så bliver jeg så sur på jer. Lad mig det vide, og så... jeg har snart brug for en heavy sniper, fordi en af mine challenges, den er på... deal 300 damage to players with sniper rifles, så... Og jeg skal fiske en masse. Der er 3, der står med. Shit. Nu er der kun 2. Der er ikke nogen, der ser mig. Det er også okay. Ikke, mens Project Cast Proximity Mines. Oh, wait a minute, jeg skal lige chatte noget. Hvad? Det er det der, man skal... Jeg tager ikke lyd fra den her. Please sige, det er ikke lyd på... Please sige... Den skal fra, sådan der. Hvor er det fra? Faktisk løb til Sweaty Sands og Viper'en, ja. Eller rebooteren. Alex, du er stadig med, Lukas? Ja, jo. Jo, godt nok. I kunne bare lade være med jer ude.
Hvor mange er der i dit spil? Der er 43 tilbage, hvis det er det, du tænker på. Okay, det er nemlig bare fordi, at der er nemlig en anden professionel streamer, han streamer, han spiller også for, tænkte jeg lige. Det kan være, at I var inde i samme game. Hmm. Okay, du er her. Jeg tror kun, det er mig, der lægger vi, for der er ingen, der har skrevet med. Nej, præcis, så... Så skal jeg lige lave dobbeltkogen. Kan I se, at jeg har lært det? Okay. Jeg har lært dobbeltkogen. Nice. Nå, Alex, mens vi venter på Noah, han rebooter dig. Hvad hedder det? Så kan du godt spørge, hvad for nogle challenges mangler du? XP coin. Jeg mangler dog kun én XP coin, så mangler jeg et eller andet, 2 sekunder. Search between et eller andet younger gas station and RVs. Ja, den search ved jeg godt, meters, hvor. Sådan, det ved jeg også godt, hvor er. Ja. Men, Upgrade weapon to legendary rarity. Ja. Og deal damage place with sniper rifle. Den er nem nok. Ja. Og så et eller andet, get your intel during spike information match, et eller andet. Ja. Du må finde en okay, til jer, der ser med, hvad hedder det, kunne I tænke jer at se det der spy games? Så sig til i chatten. Ja. Jeg tror ikke, jeg har skrevet ja. Er der allerede nogen, der har skrevet ja? Det har jeg. Det har du, ja. Det er i orden, så. Ja, det må du gerne. Men sikker på, at det er epic, fordi når jeg skriver det, så viser den ikke, der er nogen, der hedder det. Vil du gerne have, at folk ser det? Der er 3, der ser lige se her. Vent, hvad siger du noget, Benjamin, til mig? Ja, vil du gerne have, at folk ser det? Fordi det er jo din stream, der bestemmer. Nej, jeg snakker til min chat. Men jeg er sådan set lidt ligeglad. Hvis folk gerne vil se det, så spiller jeg det gerne. Jeg fik faktisk spy igen. Jeg fik faktisk spy win i år. Cool. Ja. Og der er nok mange, der spørger, hvorfor det er, jeg taler over, hvorfor I ikke kan se noget der. Men det er fordi, at min mic den virker ikke, så jeg taler over Discord. Ja. Problemet er bare, at du kan ikke at mig, fordi jeg har noget i mit epic navn. Du kan gætte mig på grund af, at jeg har noget. På grund af, at jeg har problemer. En gram 52 blå. Nej, hvid hedder det. Du kan add ham der hedder Not Good Game. Nummer 14, skriv lige hurtigt i chatten. Okay, prøv lige at vente, Gudhard. Ja. Lad os få hjulpet Alex med nogle challenges. Gud, har der en fra min chat, der lige hurtigt spørger om ven. Kan du så invite ham, når der? Ja. Det er jo. Så er vi nemlig et fuldt squad. Ja.
Det er ordentligt. Bare fordi folk kan gætte mig ind til, jeg får ændret mit epic, fordi jeg har nogle japanske bogstaver i det. Så Mac the Gamer? Et eller andet? Ja. Ja. Zip. Og så en vej der, ja. Sådan der. Så er Mac the Gamer. Han kan ikke snakke, by the way. Okay. Men han forstår, at han er dansker, eller? Ja. Ja, okay. Så bare ready up, Mac. Sådan, ja. Beautiful. Noah, har du også ready up? Sådan der. Nice. Okay. Nice. Okay. Han hedder Magnus, så bare kalder ham Magnus. Det vil han gerne have. Magnus, det er ånden. Okay. Det er fint. Nå. Hvor lander vi? Det ved jeg ikke. Men jeg har faktisk en idé. Okay. Kunne det godt være, at Dawn kunne spille på min computer, så hun kunne være med til at spille? Det kan du sagtens. Det tror jeg, hun vil. Jeg er tilbage. Nu er det spørgsmålet min liv. Er bare der? Hallo? Er bare der? Hallo? Vil du være med til at spille? Hallo? Min er gang. Ja. Nå, okay. Det går. Ikke lige nu, sagde hun. Wow. Nå, Alex. Nå, okay. Han spiller Crash, sikkert. Ja, okay. Det gør mit spil også nogle gange, og det gør det faktisk hele tiden med mig. Så, men jeg lige var her, så joiner jeg bare på computer. Men selvfølgelig, jeg snakker stadig med dig. Ja. Det er rimelig med noget. Så. Ja, så hvis der er nogen, jeg der... Jeg snakker selvfølgelig stadig med dig. Ja. Mit spil crasher på en dag, og livestreamer'en desværre. Mm. Så er vi nemme på hendes Playstation at komme, så det kunne hun bedre finde ud af. Mm. Jeg håber jeg virkelig her, at hendes Fortnite virker. Ej, jeg mødte. Jamen, det er da godt, at vi har fået noget nu. Ja, vi prikker lige hans fest. Vil du gerne spille med Goodheart på livestream? Prøv at høre. Der er copyright. Prøv at Nej. Søs, den er med at dø hele tiden. Den
Nej, og jeg har nogle minisider, så jeg kan droppe til dig. Okay, skynd dig over i telefonboksen. Jeg har fundet Brutus. Nice. Jeg skal nok åbne, hvis det er. Ja. Oh, jeg fik en shotgun. Så der er Brutus. Skal vi nakke ham, eller hvad? Jeg tror, han skal godt vende med Alberte. Ja. Er det med stort G og så en lille rå? Nej, det var ikke sådan, det var en Notebook Gamer, var ikke det, var ikke det, det? Jo, det er Notebook Gamer. Rimeligt. Var det så ikke 14, det hedder også? Jo. Så burde du vist at få en venner mod en god gamer også. Ja, det er det også. Sniper, SMG og... Så tager du samme styrke. Og jeg har 4 kills. Hvem vil bare nærmere? Jeg kommer over hende. Jeg gør, at spille med Kinder Peace. Peace kan du nok også. Hey, Deadpool! Jeg var lige kigget. Deadpool! Hallo. Den der Deadpool channel går ud. Deadpool sætter ikke på toilet. Deadpool er ikke på toilet. Oh, jeg har noget Andreas? Ja? Jeg får en helikopter til jer. Cool. Skulle du lade noget ud af akkurateringen? Jeg tager lige bare lige de her bandager. Ej, jeg har ham! Jeg kunne lade noget ud af akkurateringen. Nej, ikke nu. Magnus, lad os Hvor mange kills har I? Unlock Jeg har 0. Jeg har 4. Nice. Hvor skal der være carry? 100 kroner. Jo, der er fjender her. Skud op. Så du skal løbe med udenlægge med det. Skud op. Ja. Alright, det er ikke nu. Forresten, har I sniperskud? Når I er færdige med at fight, har I så sniperskud? Åh, knocked. Nice. Jeg kan se fjender. Der er 2 fjender. Jeg er nok knocked. Du hinder, så er du ikke aktivt. Jamen, det har jeg ikke endnu. Benjamin, rolig nu. Okay, drenge, jeg ved, hvor der er rigtig mange fjender. Men hvad, du kan ikke forske nu. Åh, så er I varfri. Hvad var det for noget? Det er ikke særlig godt. Jeg gider! Jeg kommer til. Den gør jeg skifte. Gud, skift den der. Hvad for logo, du tager den her? Det var det der.
Eller hjerte? Nej, det er skudt på, siger det bare. Ja. Hvad er din hjerte? Åh, okay, de sniper skulle ligge derhen, godt. Jeg skal have de sniper. Nej. Snowflake. Åh, mange tak. Hvad er sket? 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 Hvad er Andreas? Ja. Ja. Flyv. Ja. Og så skal vi afsted. Skal vi tage? Ja, stig afsted. Okay, der er en kæmpe vej. Nej, jeg kan ikke ringe. Snak med ham, der er været. Skal vi tage? Ja. Bæres. Det er Sky. Sky. Hvad med Sky? Hvad? Sky, hun hedder Jørgen. Og Sky. Hvor er vi valgt? Nå. Og så får jeg min sætte. Hvad? Det skal vi køre. Må jeg ikke få noget af dig? Hov, nu kommer det 101. Hvordan så ud i søen? Det er ham. Han er kedelig. Ved du hvad han gør? Hvor er det han gør? Kan min børke være sager? Kan min være sager? Det er ikke sådan. Og der er tre, der sidder med lige nu. Det er smukt. Hvad hørte du nu, hvad jeg sagde? Ja, det er ikke sandt. Nej. Ja. Det sagde jeg ikke. Jeg sagde, det glæder du dig egentlig til, at du bliver sådan en kæmpe stor? Ikke. Nej. Ikke. Men hvem sagde noget? Jeg sagde noget. Ja. Kan du høre det? Ja. Nej, der er mange, der snakker lige nu, så det er derfor. Ikke jeg. Nå. Det er bare fordi, at ja. Glæder du dig ikke til, at... Jeg kan sige dit navn i engelsk. Okay. Carter. Du sagde lige gudhjerte. Ja. Det er på engelsk, man siger gudhjerte. Ja. Og man... Gudhjerte, det er engelsk. Ja. Det er også vores gudhjerte. Hvordan siger man det på engelsk? I don't know. Gudhjerte. Så man siger på dansk, det er god hjerte spiller. Du vil spille med. Skal vi gøre det, eller? Kan du gå lige en vej? Fordi at... Drenge, jeg lander altså her. Hvem er jeg så? Og hun... Vent. Hun taler bare over... Okay. Hvad, tager du en helikopter eller hvad nu? Jamen, jeg er ligesom i fight. Er du i fight? Nå. Ja. Yeah. Det kan jeg da ikke vide. Uden jeg også ligesom. Nå, du landede der. Okay. Ja, og så var der også en rigtig spiller. Oh. Hvordan havde min jav sådan en fiskestang? Amen.
Hvordan går det med jer? Jeg kan ikke svare på. Altså... Vi er landet tre forskellige steder, så... Ja. I det mindste så har jeg fundet noget nu. Nu skal jeg så bare finde... Jeg har også det der keycard, som jeg ved, hvad man skal bruge til. Andreas? Ja? Hvad skal jeg bruge det der kart til? Det fører hen mod sådan en daisy. Jamen, så går det hen. Jamen, der er faktisk... Er det ikke? Hvad har jeg fået med jer? I'm the best in the world. Nej. Og det sker nu, og så kommer der en hel kort. Åh, oh, Magnus, hvis det er. Ja, gå væk. Oh, skal vi ikke bare tage den der båd der, og så smut? Åh, jeg fanden. Åh. Oh. Så du har ikke fået loot, eller? Jo. Men jeg ved ikke, hvad skal jeg lige have til. Men jeg har blot for omkring, som kan i min afhåndsang. Og en mini og det der keycard. Cool. Keycardet skal have en lille shark. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor. Hallo? Ja. Why are you mad? Hallo? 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 Hej der. Hallo? Do you speak English? Om Alberte, vi snakker dansk. Vi snakker dansk. Ja, Albert. Amen. Hello. Amen. Okay. Good card. Ja. Jeg sidder fast. Hvordan? Jeg sidder fast i hver min ting. Det skal jeg nok, fordi jeg har sidder fast i min sofa. Okay. Jeg sidder fast. No! Jeg er 25. Ja, men du er gammel land. Hvad mener du? Jeg er ligesom. Nå, Albert. Ja.
9. Vi kan faktisk godt nå det reboot time. Nå, okay. Okay, så nu er lukket ud. Eller lagt ud. Nu er hun ud. Nu er kommet ud og gør det. Taler Alberti igen, måske? 1, 2, 1, 2. Altså, hvad sker? Jamen, hun laver bare sjov med dig. Hun laver bare sjov med dig. Nej. Shit. Du må helst ikke bande med Alberti. Du må ikke bande den, Berte. Nu kommer du her. Så skub tilbage. Så skub den fucking tilbage. Hvad? Hvad skal jeg komme ud? Ud med dig. Ej, jeg vil ud med dig. Jeg kunne have dem lyset og mute. Det her, det er et rod, eller er I nok til at lige om lidt? Ikke Alberte. Okay, det kan vi godt. Jeg har masser af ammo, Magnus. Vi lander lige her, så du kan få nogle. Det kan du også få. Der har jeg ikke helt så meget, men jeg har noget. Sådan. Altså, hvor lidt ammo har du? Du har lige fået halvdelen af, hvad jeg har. Godtart, er du nu? Ja. Ja, det er. Hvad så? Altså, jeg kan sagtens... Men, come on. Okay, så til syne. Nej, jeg kan... Min mikrofon virker. Det er noget under noget. Ja. Hallo? Kan du høre mig? Ja, jeg går til at dig. Can you hear me? Ja. Jamen, altså, det er jo... Okay. Så Discord virker ikke ordentligt. Okay, Magnus, skal vi tage helikopteren? Eller... Det tager jeg som et ja, okay. Hvor skal vi hen? Sætte en mark. Oh, what the? Nå, det er fordi du gerne vil flyve.
Okay, så. Så ringer jeg lige til Benjamin, så hvis I lige pludselig kan høre hans stemme, så er det derfor. Hej, kan du høre mig? Ja. Okay. Altså, du skal lige unmute dig der. Okay, kan jeg høre mig selv? En, to, en, to. Kan I høre hende? Hej. Hallo, goddag. Ja, du tror. Der er en fjende derovre. Jeg stiller lige på alvarnet. Hej bare, prøv at se nu. Nej. Hvem har jeg spillet på min fang? Hop op, den her, så kan du snakke med den. Vil du ikke spille med den? Nej. Vil du ikke spille med den? Så er du på, så kan du snakke med den. Jeg kan ikke snakke med den. Hvorfor ikke? Fint. Hallo? Hej. Jeg tror gerne, at jeg bare vil have færdigt, så kunne jeg starte. Goddag! Ja? Goddag! Ja? Hvad er der, Alverde? Jeg kan ikke høre dig! Jeg kan høre dig. Goddag! Totalbot! Jeg kan ikke høre dig, Goddag! Men jeg kan høre dig, så hvorfor kan du ikke høre mig? Altså jer, der ser med, kan I høre mig? Jeg går lige ind og tester. Han er hudt, der. Jeg siger 1, 2, 3, så skal du også sige 1, 2, 3. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det er rigtigt, jeg kan ikke høre, men jeg tror, jeg heller ikke blive myttet. Vil du prøve at se noget? Mig? Eller hvad? Ja, det er mærkeligt. Magnus, skal du høre mig? Så crouch og sådan noget. Jeg har en anden disolver. Altså, Magnus kan sagtens høre mig, så... Er du sikker, skal vi nu få lydet, det er det, der er. Jo, nu kan hun høre det. Du kan have skruet ned for lyden. Nå, okay. Åh, det er 2-2, Magnus. Godt. Ja? Det er fordi, at jeg er en øgle. Du er en øgle? Okay. Fordi jeg kan spille med et kort på mine fingre. Okay. Hvordan ser jeg dem alle sammen? Gud tak, du er der i! Ja, det er jeg klar over, Albert. Hvordan ser jeg alle de skud? Det ved jeg heller ikke. Kan du høre mig? Prøv lige at sige noget. Ja, jeg kan godt høre dig.
Jeg har kortet på min finger. Okay. Good heart. Ja. Jeg har kortet på min finger, og den så stadig fast. Yes! That's what I'm talking about. Sådan. Good heart, min finger så fast på et kort. Ja, okay. Jamen, det har jeg hørt. Det har jeg hørt. Sådan. Åh, godt. Endelig. Og nu kan jeg dig godt komme med. Jo. Hun trykker bare ready. Hun skal bare trykke ready. Og der skal lige lige match. Ej. Ja. Oh my god. Der er stadigvæk to, der ser okay. Det er smukt. Hey, good heart. Ja. Jeg har set TikTok i lang tid. Ja, okay. Så er der en TikTok-musik, der står fast i mit hoved. Okay. Chris Cool Fortnite siger hej. Hej, Chris. Oh my god, you look like Shakira. Oh no, my name is Shakira. Ready du op, Alberta? Hvad er det, nu skal trykke? Hvor? Hvor trykker? Oh sådan my god, you look like Shakira. Men anyways, Chris, velkommen til streamet. Hallo? Håber du nyder. Hallo? Ja? Hej, Gudart. Hej, Alberta. Demi! Ja? Der skete noget. Lemme! Der kommer en lemme derovre i bisset. Det er også et vide. Hun har spørgsmål igen. Ja. Ham der, nej, det er Benjamin Ysings stillesøster Alberte, Chris. Hvis man ved mig. Og jeg lyser dig, Gudart. Hvad siger du, Alberte? Jeg lyser på dig. Hvordan det? Fordi din plade er på lys. Okay. Og nu er det mig. Nu er det en anden en. Og nu er det mig. Og så er dig. Nå. Okay. Stop. Nu skal jeg spille. Ej, gør du det ægte? Hvem er du med i katten? Eller så råber jeg af dig. Hvad sker der lige der? Nå. Magnus, hvis du kører mig, så prøver jeg at gå tilbage til lukken. Fordi så prøver vi lige. Den sagde jeg sgu, tror jeg. Så jeg kan oh my god, you look. Good heart. Ja. Det er fordi... Nu kan jeg ikke huske det igen. Okay. Magnus, prøv lige at gå tilbage til lobbyen. Nu er jeg tilbage i lys. Okay. Er du glad for spil? Der skal komme en ny. X. Wait a minute. Der skal komme en mere. Hey, good heart. Ja. Det er fordi, at min storebror, han er lige gået ned. Okay. Lad os håbe, det virker den her gang. Okay, ja. Danny! Magnus, hjælp! Prøv lige at gå tilbage til lobbyen, hvis du kan. Jeg skulle trykke X igen. Nej, jeg tror det er fordi, at det er... Okay, kunne du have prøvet at gå bare til par liter, hvis du skal være derfor? Nej, det er fordi Mac The Gamer... Prøv at gå bare til par liter. Mac The Gamer er... Hvad hedder det? Prøv at gå mig til par liter, Gudhardt! Okay. Gudhardt! Ja, det har jeg gjort. Så prøv nu at trykke det, det kan måske være derfor.
Jeg er ret sikker på det, fordi Mac the Gamer er, hvad hedder det, ja. Hvor er det? Så er det lige O. O, ja. Han er. Nej. Nå, god. Kan ham der Mac ikke godt tale? Nej. Så på det siden skal jeg prøve at vise, det kan måske være derfor så. Jamen det har jeg sagt. Han er måske lagget ud eller sådan noget. Ja. Så jeg mener, jeg gider ikke spille. Gider du ikke spille med? Nej, jeg gider ikke. Det er ikke din skyld, det er... Det er Fortnite skyld. Så Der er ingen, du tager den. Jeg tror, jeg tager den op til. Hallo? Hej. Fordi hun kan ikke forstå, hvorfor det er, jeg har mobilen optaget, når man plejer at ringe til folk, men det er sådan noget der. Wow, vi har 4, der sidder med lige nu. Det er smukt. Ja, det er det. I was running for you. Hvorfor lyver du? Det gik, det gav ingen mening, alt det her. Okay. Skal hun så også lige? Altså, jeg har, Hov. Kuku! Hey, jeg vil! Hvad? Nej, han... Han... Okay, jeg tror rent faktisk, at... Mac the Gamer er... Hvad hedder det, ja. Hej, er du Arne? Jeg er ikke lov. I don't know. Jeg er ikke lov. Okay, altså, jeg er ked af, at det er sådan en smule kaotisk lige nu. Til alle jer 4, der ser med lige nu. Wow, det er smukt. Tak skal I have. Det betyder rigtig meget for jer. Eller for mig hedder det. Og igen, endnu en gang tak til Chumpy on Crack. Sikkert navn er. For at følge mig. Det betyder rigtig meget. Og skulle hvad det er bare, hun er alligevel, så du kan... Fortnite kan tydeligvis ikke finde ud af det her. Gå ind på feedback, gå ind der i, og tryk escape, så gå ind i feedback, og så skriv, og så skriv, og så gå ind og bug, og så skriv til dem. Okay, men nu spiller jeg noget indtaget, så... Okay, og jeg tænker, at... Ikke nu, hvad jeg har fået... Ikke nu, hvad... Ved du, hvad man slår lyden fra på det her Twitch? Er du på Twitch? Jamen, det kan du bare gøre op i... Fanen. Op i fanen. Eller der, hvor du kigger. Der er der en pauseknap, og så er der en så lyd til eller fra. Du kan også bare trykke M. Så slår den automatisk lyden fra. Jamen jeg slår på telefon. Så er jeg ikke sikker på, hvordan man gør det. Okay, vi kan ikke spille med, så vi skal vi ses. Okay, det er om. Ja, vi ses. Ja. Okay, altså, så bliver det... Operation Knockout. Så bliver det solos fra nu af. Selvfølgelig, hvad hedder det, Chris, hvis du ser med, vil du gerne vil join? Skriv det i chatten.
Jeg kunne nok have et kaotisk livestream. Jeg lander jo selvfølgelig i Retail Row. Men hvis Christian han joiner, så så lever jeg med det samme, og så spiller vi noget Intel Duos. Eller bare almindelige Duos. Hallo Christian. Går det godt? Cool. Så lad os spille noget Duos. Ja. Cool. Yes. Det er så dejligt, det lørdag. Ja, det er fint. Fedt skin, forresten. Nå. Tak. Det er et PlayStation-skin, man kan få. Nice. Lad os bare tage en almindelig dyrehus, og så måske, hvad hedder det? Og måske noget Intel. Intel? Ja, de der Spy Games. Ja. Cool. Men lad os lige tage en almindelig dyrehus først. Så regner med, at du carrier mig. Der er fire, der ser med lige nu, bare så du er klar over det, Christian, så... Ja. Men altså, jeg er lige kommet ind, så det kan godt være, at jeg lige skal varme op. Så synes jeg, det er fint, at vi tager en tur også. Ja. Det synes jeg mega fedt. Seriøst. Det synes jeg også. Det synes jeg også. Det er altid rart. Okay. Jeg skulle lige til at spørge dig. Du får lov til at bestemme, Christian. Det er Shark, eller The Prison, som det er nu. Det er jo et fængsel, det ved jeg ikke, om du har set endnu. Ja. Jeg tjekker lige over det her. Ja, vi har fire, der ser med. Det er smukt. Tak til alle, der ser med. Nå, du er en af dem, ja, okay. Og nu har jeg 14 følgere, hvis du har set det. Jeg har set alle. Du sagde, det var Champion Sticks, der er... Ah, Champion Crack, ja. Er sikkert navn. Men ja, så det er jo altid rart. Så når jeg spiller Minecraft i morgen, som du har spurgt til...
Er du okay? Ja, jeg har. Ja. Jeg tjekker. Nå er du nok nu. Okay, hans ven er langt væk. Hans ven er helt oppe. Og jeg kan skrive. Ja, det kan jeg faktisk også. Knock this guy. Ah. Lad os gå ned til Nej, jeg tager det bare med til dig. Gold XP coin. Ooh. Skal jeg så tage skarpt eller? Ja, tag du den bare. Jeg har et medkit til dig. Har du noget sniper ammo? Ja, jeg har det. Åh, tak. For jeg havde kun én. Nå, okay. Jeg tjekker lige hurtigt chatten. Der er ikke sket noget. Men der er stadig fire, der ser med. Det er smukt. Vil du have den her? Ja. Ja. Det okay, det var en meget, det var nok min letteste elim nogensinde. Ja, what? Nå, jeg skal lige have fanget nogle fisk i det her. Ja, yes, så. Jeg tager en sløbfisk. Faktisk, har du noget imod at... Right? Jeg bliver lige nødt til at gå AFK, nemlig. Så vi ses lige med.
er folk lige her. Jeg lige står der. Ja, der er folk hos mig. Sådan da. Men jeg lige nice. Nu skal vi også tænke på cirklen. Ja. Men lad os løbe ind. Nej, jeg har grappling. Hvis vi altså ikke er hurtigere end det. Prøv lige, Christian, jeg har en... Nej, det har jeg ikke, men jeg har sådan en her til dig. Headshot. Han launchpadder. Damage. Okay. Ah.
Okay, skal vi prøve noget Spy Games? Ja, det kan vi gøre. Så return to lobby. Altså, en 7. plads er ikke dårligt, altså. Nej, det er det i hvert fald ikke. Nej. Det var jo, hvis jeg havde langt ham én gang. Ja. Han tog 38 HP, hvad hedder det, fall damage. Ja. Hvis han bare havde fået 40, så havde han... Jeg er faktisk lige interesseret i en hurtig ting. Hvor mange kills fik jeg på det, i den match der? Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg fik. Jeg fik 2. Nice. Ja, jeg troede kun, jeg fik 1, så... Anyways... Operation Knockout Duos. Jeg spiller ikke så meget sådan Spy Games, så hvad går det ud på? Det er 2-2. Vi spiller i 3 minutter, den der for, det hold der får flest elims vinder. Ah, okay. Ja. Lad os håbe vi ikke kommer mod nogen. Vi er gode nogen. Ja. Hører du egentlig musik, når du sådan spiller? Nej. Det gør jeg så det mest. Altså, jeg gør det ikke, når jeg spiller Fortnite. Jeg tror for eksempel i morgen, når jeg spiller Minecraft, at så... ja. Det kan godt være, at jeg måske gør det. Der er jo non-copyrighted musik her. Så 32 personer. Sille Makralle 03 har lige sendt mig en venanmodning. Risk reveals. Åh, oh, så det er som en turnering. Ja, stort set. Make your selection. Og der er en, der ser med lige nu. Jeg ved ikke, hvor nice det er. Åh, oh, jeg er lækket. Typisk. I det mindste... Det er ramt. En af dem er virkelig low. Yes! Jeg fik 2 kills, Liv. Hvor er du henne? Jeg lagger. Jeg hører, men jeg lagger. Det er lige så det her lagger. Nå. Oh my god. Basically, hvis vi tror, vi kan holde os til live længe nok, så vinder vi. Ja,
little one shot. Hvor får man egentlig lige tjek? Det gør man i næste runde, hvis vi når der til. That was BS. Skal vi prøve igen? Ja. Nej. Are you kidding? Jeg når det præcis ikke. Men jeg fik heller ikke valgmulighed for en AR. Det var ret træls. Ja, okay. Jeg fik en bandage på skulderen. Og så SMG. Sådan en shotgun. Ja, okay. Så det var lidt... Så tog jeg sådan en. Nå, jeg tror, at Christian og jeg... vi prøver det her Intel noget en gang til. Og hvis vi ikke vinder, så... tænker jeg umiddelbart, at så går vi tilbage til duos. Faktisk på det, okay. Christian. Ja. Altså, jeg har klaret 9 missioner, så... Okay. Vent, er det 2 mod 1? Det bliver da ikke fair. Hvor mange kunne du se der? 1, men det kommer an på, om han er virkelig, virkelig god, ham her. Det er selvfølgelig noget. Make your selection. Oh, yes. Okay, så jeg starter med en shotgun. Ja, jeg starter med en A. Nice. Er der kun én? Ja, der er kun én.
det er derovre. Det er lige herovre. Det er da ikke fair, synes jeg. Nej, det er det i hvert fald heller ikke. Han er lidt selvvalgt, I guess. Nå, normalt burde man få fed på. Wow, okay. Hun er one shot. Ja, han er stor. Får han skyde? Hvordan kan det der flyde? Men har jeg flere kills end dig? Det har du vist. Jeg har 4 kills. Personen fører. Prøv lige her. Christian, hvis vi taber, så er det altså... Hvordan får han shield så hurtigt? Det fatter du ikke, han hacker jo. Så hurtigt shields. Jeg det ved har jeg ikke. Bare lige back to lobby, dude. Altså det. Wow, jeg har så mange spørgsmål. Ja. Jeg spiller ikke det der, den der game mode der igen. Nej, det gør jeg heller ikke. Der er så mange hacker, eller hvem nu kalder det. What? Jeg har så mange søs. Ja. Nej, jeg også. Og den her stream, den ender præcis klokken 13. Præcis. Eller så tæt på klokken 13 som måtte muligt.
Men jeg kommer også til at streame i morgen. Stream Minecraft, eller? Jeg streamer noget Minecraft i morgen, ja. Mm. Som blandt andet du har spurgt om. Bare for at køre sikkert. Ja, okay. Yes. Vi kan gerne ikke sætte sit waypoint i blank. Lad os lande helt derovre, så er vi i hvert fald sikre. Okay, der lander mindst en anden. Jeg tror der lander et duer ud over os. Hvad er det der er oppe i himlen? Eller kan du se det der oppe i himlen? Ja, det er mod øst. Ja, det er mod øst. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Men det er noget nyt, der kom for 2 dage siden til synet. Det kom for... Men kan du ikke spille så meget der? Jo, jeg kan godt spille, men jeg kan bare ikke spille med det her internet, det er helt vildt. Nå, okay. Jeg forklæder mig lige. Jeg kan ikke gå normalt. Det er helt slemt. Og så er der mig, som bare ikke er god til spillet, men har fantastisk godt internet. Okay. 900 ping? 1000? Hvad er det, der sker? Hvor er Sky egentlig? Godt spørgsmål. Jeg kan høre en et eller andet sted. Oh my god! Var det Sky? Ja. Ja, det var Sky. Og oh, what? Du faldt ned oven i mig, og så watch. Jeg kommer og redder dig. Og jeg har også et medkit til dig. Nej, vent, du bliver nødt til at hoppe ned der. Kom nu. Ja.
Christian, her lander vi ikke altså, igen lige i forløbet. Nej. Det kan jeg godt mærke. Det kan jeg gøre lige. Hun er lav. Eller low. Hvad? Wait, what? Okay, ja. Okay, Christian, vi lander altså ikke ved en af de der steder, der er. Nej, det gør vi ikke. Nej. Det er godt se. Oh my god. Og vi kan også spille bagefter, men jeg ender mit stream om 10 minutter. Epic Games har givet dem for meget aim, but seriøst. Ja, altså... Ja. Yeah. That doesn't make sense in my head. Og Christian, du kan, hvad hedder det, du kan se det på YouTube også, det her livestream. Ja. Yeah. Fordi jeg uploader det lige bagefter. Spiller du egentlig meget arena? Jeg spiller det næsten ikke. Okay. Arena er for okay. Folk, der er gode. Det var bare... Nej, lige meget. Det var bare nysgerrig. Ja. Okay, denne gang bestemmer jeg. Ja. Jeg får også noget snabbel. Ja, det er fint nok. Det føler mig fattelig dårligt, når jeg bliver dræbt blæst. Du skal tænke på, at de har mere liv, end du har, og de har bedre våben, end du har, så... Ja. Men stadigvæk, de er jo bare robotter. Bare det, jeg tænker. Ja. Men det er nok også, fordi jeg forventer mere, selvom jeg lige... Ja. Okay, du... Nej, tag den, den lilla i skar, som ligger dernede. Tag den. Den har du fortjent. Okay. Hvordan kommer jeg til at åbne? Godt spørgsmål. Okay, jeg har match nu. Vil du så have en shotgun måske? Jo, tak. Hvorfor gør du det? Det er fordi jeg så en lande derovre. Ha! Altså hvad er det der sker? Jeg fik personen. Nice. Men hvad er det? Jeg synes mit aim er virkelig, virkelig dårligt. Personen løber der. Personen står stille og croucher. Personen løber. Jeg går ind. Ja. Bare jeg har ikke sådan ikke. Ja.
Der løber ind her. Ja, hvordan splodede du lige? Nå, det var ham med mørket. Han er minis. Nej, jeg tager dem. Kan jeg måske få nogle A's, du? Eller noget? Ja. Jeg tager lidt den her. Der var en her også. Åh, oh, han er lige her. Han er ramt. Det var da et mere lidt bedre game, det her. Havde du en tag? Ja, du har en tag. Kan jeg få din... Der, forresten. Nej. Okay. Der. Nej, jeg har skørt. Nej, jamen, jamen. Nå, den er. Ja. Jeg regner meget, rigtig meget faktisk, med at det er dig, der kommer til at carry mig, så... Ja. Og du skal ikke sige, nej, det passer ikke, Anna. Jo, det gør det. Okay, fint. Så lader jeg være med at sige det. Godt. Fordi vi ved begge to, at det er ofte dig, der carrier mig. Ja, okay. Jeg siger bare, ja, det er altid mig, der carrier mig. Bare for... Man skal ikke lyve over for folk, Christian. Det er ikke pænt. Okay, ved du hvad, jeg er support, Christian. Support? Ja. Lad os sætte den her på. Ja. Christian, må jeg lige få det, låne din, hvad hedder det, din shotgun lige rundt? Ja. Ja. Der vil sikkert være nogen her. Jeg kan se. Nå, nej, du skal have. Ja. Gas vil. Jeg tror faktisk ikke, der har været nogen her, nej. Jo, det har der faktisk. Har du det? Ja. De er bare ikke muligt særlig godt. Så har det bare livet og sådan. Skal jeg tage den, eller tage den? Ja, jeg synes. Ja. Ja, okay, jeg kan godt se, der har været nogen her, men de er ikke lootet særlig godt.
Åh, oh, der er nogen der her. Åh, jeg popper lige den her. Kom her. Derovre, de er lige bygget. Gud, vi har nogle explosives. Jeg synes bare, vi skal lade dem være. Og så bare løbe ind. Ja. Og det er det her. Lige her. Lige derovre. Explosives. Er der galt med det? Husk at shake down. Ja. Og så vil jeg gerne have A-skud, fordi jeg har brugt A-skud. Jeg har allerede en grøn tag. Eller sådan. Og der kommer også folk fra bak. Jeg har ikke skud til det skud. Jeg tror de har en del skud faktisk dem her. Så loot op først. Christian, der er en launchpad her. Tag den og flygt. Okay. Ej, okay, far. Der er der to, der er på mig. Nå, lad os lige return to lobby, fordi jeg skal lige have stoppet min livestream. Yeah. Til de af jer, der har set med rigtig mange gange, tak skal jeg have. Vi ses i morgen. Det er også klokken 11. Fra 11 til 1. Så ja. Håber I kunne lide, hvad I så. Tak fordi I så meget.